Jeg er i gang med at optage. Jeg er i gang med det. Gør det selv nu. Jeg vil også optage nu. Ja. Nej. Okay, Fine, giv mig lige. Hej, jeg hedder Josefine, og jeg er ude og se Karen Blixens museum. Sebastian løber lige efter mig. Ham der den lille... Han der lille skiderik. Det er nu værd. Slap af. Ja, og det er rigtig sjovt. Jeg kan lige se hans grav. Ja, Sebastian, min lillebror. Altså, fucking min storebror, altså. Jeg tænker til. Nej, vi er ikke færdige nu. Er færdig? Du står på. Nej. Må jeg se den? Hej. Er vi færdige? Ja. Ja, lad os se.